sagde hun, ved du hvad, du skal bare kigge. Det er sludder med det, han ikke masse. Du skal bare kigge op på uret, 10 minutter med at sidde, og han skal ikke ligge og sove. Du kan godt kælde ham under tæerne og nappe ham lidt igennem, han skal arbejde. Så det gjorde jeg så. Det sætter mig på. Så får du den kant med. Ja, det gør jeg jo nok. Nå, med tunge og det hele. Han var også god til at spise, så det var han. Hun smager også på luften, kan man se. Nu kom hun der. Tak. Jo ældre han blev, han var jo et forfærdeligt. Og både farmor og mormor, de var fuldstændig stolt. Den får ikke for lidt, den der finger der. Han ligger sådan og græde fuldstændig pjæret. Den er ikke ret stor, så man kigger på nogle ting, som kan huske på. Så de der store